Hvordan er det, ledningerne skal sidde i et lampeudtag? Jeg har lavet en lille guide til, hvordan ledningerne skal monteres, så du får det gjort korrekt første gang. Nå, vi vil prøve at kigge på, hvordan man får monteret en lampe korrekt. Jeg sidder her med et lampeudtag, og jeg tænkte, det var lidt nemmere at se det, når jeg sidder med det i hånden. Så kan du bedre se, hvad der foregår, og jeg kan bedre lige løfte op og ned med, så du kan se, hvor du skal sætte den på henne. Men du skal jo bare forestille dig, at du sidder oppe på loftet, eller hvor dit lampeudtag nu sidder henne. Men for at få dækslet af, der skal man løsne videre af de her huller her. Der er et her, og der er et i den anden side. Og så sætter man skruetrækkeren ind i, og så kan man lige lirke den ud, og så er det løst. Og det kan man så tage ned her. Og vi har stadigvæk, så har vi her, der har vi en M1 og vi har en 0. Og hvis det kun er en fase og en 0, du skal bruge, så er det de to. Hvis din lampe nu skulle have en jordledning, så er det den her. Og der kan man se, der er sådan et sjovt ikon på, som indikerer, at det er en jordledning, der skal monteres der. Men i dette tilfælde, så er det kun 2 ledere, vi gør det i dag. Men først så skal du huske at have din dæksel ind over ledningen. Sådan, så lægger vi den over her. Og det kan godt være lidt tricky at lige at få det gjort. Men jeg plejer at gøre det, at jeg lige bukker mine ledninger, så de ser sådan her ud. Når de skal ind, så er det lidt nemmere at lige få den rundt om, fordi jeg synes sgu ikke altid, det er lige nemt at tage bøjlen af. Altså, synes jeg måske, det er nemmere bare at sætte ledningerne ind sådan her. Og så skal man have spændt den bøjle her fast, eller spændt ledningen fast med bøjlen her. Det gør, at man ikke lige kan rive ledningen ud igen. Så holder den lidt i det. Så den skruer man bare godt fast. Sådan, så vil vi prøve at se. Nu sidder den ret godt fast. Men alt kan jo myres. Og så skal du have din brune ledning. Den sætter vi den, der hedder M1. Og se, jeg fik lavet lidt rod her. Sådan her. Det kan også ske for dig. Så gør du bare at tage den lige ud. Og så her igen. Og sådan der. Så kom den i. Og så skal den spændes. Og det var brun ledning i M1. Og så skal vi have 0 på. Og så kom den i. Og her spænder vi også igen. Sådan skal det sætte. Men for god ordens skyld skal jeg lige sige for de helt bekymrede, at der må ikke være skader på ledningen heroppe. Der må ikke være hul på isoleringen. Fordi nu kan du se her på den her ledning her, der har jeg en nappeskade. Og den kan være blottet, og det må den ikke være. Så hvis du laver sådan en fejl, så må du lige afisolere noget mere, og gøre start forfra, så du ikke har de her skader på isoleringen. Så det var bare lige sådan en lille info, for hvis der er nogen, der sidder og hisser sig lidt op over, at der var en skade, så er det nævnt. Og så skal ledningen, der skal man lige gøre sådan her med. Man skal lige have den vippet op, så den står sådan her, så er det lidt nemmere at få låget på, fordi hvis man ikke gør det, så kan det godt være lidt svært. Og så skal man huske på, og nu kan vi starte forfra her igen, prøv at se, så I lige kan se det. Her, der er de her mærker, jeg ved ikke om du kan se dem, men der er de her mærker her, hvor vi satte skruetrækkeren ind før, og der skal de her huller, som vi var
de skal være. Skal den sættes på der. Sådan. Så kan man se der, hvor de huller er. Der skal også være, hvor de der mærker er på den sorte plastik. Så kan de lige klipses på, og så sidder den fast. Så nemt var det.